Først vil jeg gennemgå en handel i et produkt, og det kunne vi jo så tage Apple, når vi allerede har været i gang med det. Så op i toppen går vi op og skriver Apple, og ser, at der kommer nogle forskellige produkter frem. Her kommer Apple frem som en aktie, man kan også købe den som en option, man kan også købe den som en CFD, men til at starte med, så vælger vi Apple, der er noteret på Nasdaq. I kan se, at det lille amerikanske flag indikerer, at den er noteret derovre, og den kommer frem, som vi forklarede, med et oversigtsvindue, og op i højre hjørne har vi nu mulighed for at gennemføre en handel. Så når jeg klikker på handelsvindue, så kommer det her handelsvindue frem, hvor du kan se, hvad den seneste er handlet til, hvad det er ændring, lav, høj. Som jeg forklarede, at der var level 1, her vil vi kunne abonnere på, at der kom flere ordre løbter frem, og så vil den have de her fire standard definerede vinduer. Den vil placere en limitordre, det antal aktier, vi har lyst til, det skal løbe indtil vi annullerer det, og til en pris, der ligger lige omkring markedsprisen. Man kan vælge mellem fem forskellige handelstyper, og i dag vil vi gennemgå limit og gennemgå markedet, da det er de mest anvendte måder at handle på. Hvis vi tager limit, så kan vi vælge antal aktier, og her siger vi, at vi gerne vil købe 100 stykker aktier i Apple til en kurs på 111,65. Hvis man ikke ved, at forskellen er på en limit og en markedsordre, er det, at limit, der vælger du selv den pris, du har lyst til at købe til, hvorimod markedet eksekverer direkte til den kurs, der ligger og handler i markedet. Så hvis vi nu sagde ud fra f.eks. et teknisk eller psykologisk synspunkt, at vi gerne vil købe Apple, når den ramte kurs 110 dollar, så går du ind og skriver 110, dem vil så gange de to tal sammen og sige, at det bliver en nominel værdi på 11.000 amerikanske dollars. Det vil vi have en omkostning på 15 US dollars, og det var altså en pris til 110. Den kan vi også sætte til 111, så ligger den lige 61 øre under den nuværende markedskurs. Hvis vi så trykker køb, så kan vi bekræfte og har hermed lavet et køb i Apple. Inden vi gør det, så er der rigtig mange, der gør brug af de her forskellige relaterede ordre, der hedder stop loss og take profit. Under salgsknappen står det her med blå tilføj, hjemtag, gevinst, skråstreg, stop loss. Det er ret essentielt, når du handler forskellige instrumenter, at du altid har en vinderstrategi og en taberstrategi. Man kan jo ikke være heldig at vinde på alle sine aktier, men der er en tendens til, at folk de er villige til at lade et tab løbe utrolig længe, og villige til at tage meget, meget kortsigtet profit. Så vi anbefaler altid, at man har en forholdsvis defineret strategi fra start, hvor man siger, at jeg vil tabe 2% på det her trade, men vinde 4%, eller jeg vil tabe 3% og vinde 6%, eller noget i den dur, så man altid ved, hvordan man kommer ud af sit trade, og hvordan man vil gevinst eller ud med tab. Man kan altid placere det, før ordren bliver placeret, eller gøre det efterfølgende. Jeg vil vise begge dele. Hvis vi nu gik ind og valgte en markedsordre, så vælger vi nu at købe 100 antal aktier til den nuværende markedspris, som er heroppe til 111,58 US dollars. De to tal ganget sammen giver en nominel værdi, altså en købspris på 11.158 US dollars. Det koster os 15 US dollars eller 0,1% som minimum i omkostning. Og hernede så vil der være mulighed for at tage en gevinst og tage et stop loss. Under gevinst, så klikker vi den først. Så tager vi og klikker limit og siger, at når i det her tilfælde indstiller den automatisk på 0,5%, men vi kunne sige 6%. Så det vil sige, at når Apple er steget 6% i markedet, så lukker systemet automatisk positionen. Og tilsvarende, så sætter vi i bunden. Der er nogle forskellige muligheder, men den mest anvendte er stop. Det klassiske stop loss siger, når den er faldet 3%, så lukker den automatisk. Så hermed har vi altså en ret god risk-reward-strategi, hvor vi forhåbentlig kommer op og tjener 6%, men hvis alt går galt, så tager vi et tab på 3%. Vi klikker anvend, og skal lige huske, at vi har 15 minutters forsinkelse. Det er altså ikke en live-pris, vi er i demo-universet. Vi har sat en ordre om at købe 100 aktier til markedskursen, altså den nuværende handlede pris med 15 minutters forsinkelse. Vi tager et limit på 6%, vi tager et stop-loss på 3%, det koster os det her, og vi køber. Herinde får vi lige en lille opfriskning af, hvad det er, vi lige har gennemgået, og vi bekræfter. Og nu vil der så op i højre hjørne under vores lille brevkonvolut være en meddelelse om, at jeg har afgivet en ordre om at sælge 100 aktier. Kan det være, at jeg kommer til at klikke på salgsknappen? Nej, I kan se her, at hvis vi går ned her i bunden, kan I se, at jeg nu har købt Apple Incorporated i en åben position. Lang, det vil sige, at jeg er gået lang i markedet, altså jeg tror på, at aktien skal op 100 styks. Åbningskursen 11,61. Allerede nu er den faldet lidt tilbage, som følge af vores forsinkede priser. Jeg satte en stop, altså et stop loss, til kurs 108. Jeg satte en gevinst til kurs 118.
og allerede nu har vi tabt lidt penge som følge af den forsinkede kurs. Det var en meget basal køb af Apple som aktie. Vi kunne også have valgt at købe den som en CFD. Hvis vi går op og skriver Apple igen, vil den komme frem som den første. CFD-produktet vil vi gennemgå mere i næste show her om 8 dage, men kort fortalt er en CFD muligheden for at geare sin investering. De fleste ved formentlig, hvad gearing er, men man stiller noget til sikkerhed eller lægger et depositum, som man går ind og dermed risikerer i første omgang. Her skal man dog være opmærksom på, at der kan tabes mere end ens indestående. Hvis Apple nu gik ud i morges og sagde, at man får cancer af at tale med iPhone, så kunne det jo være, at den havde en ret hård dag på børsen i morgen, og hvis man havde en meget gearet eksponering i Apple, kan man risikere at tabe mere, end man satte ind fra starten. Vi går nu op og gennemfører en handel på samme måde i Apple som CFD, som vi lige har gjort i en aktie. Højre hjørne klikker vi handel. Den vælger som standard limit. Vi vil gerne ind og købe med det samme og vælge altså en markedsordre. Vi ser 100 styks. Vi kunne se, at 100 gange 100 kommer ned og bliver vores nominelle værdi på ca. 11.000 US dollars. Men i det her tilfælde, der køber vi ganske vist for 11.000 US dollars, men vi skal kun sætte en vis procentdel til sikkerhed. I det her tilfælde er det 10%, man skal stille til sikkerhed for at handle. 11.000 US dollar passer meget godt med, det er ca. 80.000 danske kroner. Og her kan vi se, at en tiende del af 80.000 er de her 8.077 kroner, jeg skal lægge i depositum eller stille til sikkerhed for at købe Apple. Tilsvarende glemmer vi nu at sætte vores stop loss for at vise, at vi også kan gøre det efterfølgende. Vi trykker køb og kan se, at vi køber 100 styks i en markedsordre. Vi har en omkostning, vi har en nominel værdi, og vi bekræfter. Vi får en ordrebekræftelse på et køb af 100 Apple og siger OK. Nede i bunden kan vi nu se under vores positioner, at vi har købt en Apple-aktie tidligere. Vi har en lang position, vi tror altså på, at den skal op. Og vi har lige købt en Apple CFD. Vi har også en åben position, vi tror også på, at den skal op. Vi har en mængde, men vi har glemt at tilføje vores stop-loss eller take profit. Så efterfølgende kan vi gå ind og trykke tilføje. Vi hjemtager vores gevinst, tilsvarende som vi gjorde før. Så i stedet for at vælge en procent, kan vi nu sige, at når Apple rammer et psykologisk niveau af kurs 150, så vil vi sælge. Og når Apple rammer et psykologisk niveau i kurs 100, så vil vi tage vores omvendt herop, der vil vi sælge og tage gevinst, og hernede i bunden, der vil vi sælge og tage vores tab. Vi placerer ordre, bekræfter, det er ganske gratis, for at vide, at vi er lidt for langt væk fra markedet, så vi sætter den lidt lavere, vi kan sætte den til 120, og hernede kan vi sætte den til 105. Placerer ordre, bekræfter, den kommer op i højre hjørne. Det er som sagt ganske gratis. Vi vil altid kunne gå ind og sætte den lidt højere, jo højere vi kommer op, og altid kunne gå ned og sætte den lidt lavere, når den kommer lidt lavere ned. Det var en handel i Apple, hvor vi valgte at gå lang. Det vil altså sige, at hver gang Apple stiger, så tjener vi fuldstændig, som vi kender fra normal aktiehandel. Vi kunne også have valgt at tro på, at instrumentet skulle nedad. Så hvis vi nu gik over i vores observationsliste til venstre, og vi gik ind og valgte under CFD'er efter region, går ned, hvor vi var før, og siger CFD'er i USA, så kunne vi vælge at sige, at vi har en forventning om, at Bank of America skal falde. Vi klikker på Bank of America. Den kommer frem over til højre over vores oversigt. Vi vælger at tage den som CFD, altså vores gearede instrument, som har den fordel, at du også kan shorte. Shorte betyder kort fortalt, at du profiterer i et faldende marked. Så når Bank of America falder fra 20 til 19, så har man tjent 1 dollar. Under normale omstændigheder havde man jo så tabt. Og modsat, hvis den stiger fra 20 til 21, så taber vi. Vi klikker handel. Vi får det samme ordrevindue frem, og vi laver præcis samme type, som vi har gjort før. Placerer en markedsordre. Vi siger, at vi gerne vil købe 100 styks. Det kommer til at være 2.018 dollar, vi køber for. Men i stedet for at købe, så sælger vi. Nu går vi altså ind og sælger noget, vi ikke ejer. Og dermed har vi shortet markedet. Herinde kan I se, at der hver dag bliver betalt en rente på 0,12 US dollars, altså 12 cent. Så hver dag, der betaler vi så for at have den her short position, eller for at handle det her CFD-produkt, fordi man kan have mulighed for at geare sin investering, altså låne penge til handel. Vi bekræfter, og ser op i højre, at der er en ordre gennemført på et salg af 100 styks Bank of America, gennemført et salg af noget, vi ikke ejer, altså shorting. Vi ser OK, og kan så se herover, at i forhold til den anden Apple, hvor vi er lang, er vi nu kort, eller på engelsk short, og hver gang Bank of America nu falder, så vil vi tjene penge.
Det var et meget basalt handel af en aktie og en CFD, og som de fleste af jer ved, så er der også mulighed for at handle nogle andre produkter, og jeg vil nu gennemgå et handel af olie. Hvis vi kigger op i toppen, så skriver vi oil. Alle instrumenter heroppe skrives på engelsk. Hvis vi skriver oil, vil den første, der kommer frem, være UK Crude Oil i en januarkontrakt 2017. Hvis vi klikker ud i plusset, vil vi også få mulighed for at se den continues. I og med, at alle de her aktier handler i kontrakter, så hvis vi gerne vil kigge tilbage til for eksempel, hvordan olie havde handlet i 2014, så skal vi altid vælge den continues, som så vil give et overblik af, hvordan den er gået historisk set. Vi vælger i første omgang at tage UK Crude Oil frem, og her kan vi se, hvordan den har klaret sig i dag. Den åbnede op nede i 47,16 og ligger nu i 48,85. Men hvis vi også gerne lige vil se, hvordan den har klaret den, kan vi altid gå lidt længere ud her på grafen. Den er steget 4,39%. Det er en ændring på $2,06 og så fremdeles. Hvis vi gerne vil handle den, så gør det på fuldstændig samme måde, som vi handlede aktien før og CFD'en, ved at klikke handel op i højre hjørne. Herindefra kan vi igen placere en limitordre eller en markedsordre. Og modsat det andet, hvor som er stykpris, handles den i barrels eller tønder. Så vi kan nu sige, at vi gerne vil købe 1000 tønder. Hvad bliver det? Det bliver en nominel værdi på 48.870 amerikanske dollars, og det vil påvirke vores marken. Vi skal altså stille til sikkerhed eller lægge et depositum på 17.292 kroner. Vi går tilsvarende ind og sætter vores gevinst, som så kan være på 1% eller 2. I det her tilfælde siger vi, at vi gerne vil tage gevinsten, når den er op 2%, og vi sætter et stop loss, når den falder 1%. Vi trykker anvend, vi trykker køb. Vi ser, at vi er i gang med at købe en limitordre, altså lidt under markedet til 48,87. Den skal være aktiv indtil annulleret, det vil sige, at den her limitordre til den købskurs ligger indtil vi selv går ind og siger, at nu vil vi ikke have den mere. Hjemtag gevinst lidt længere oppe, tager et stop loss lidt længere nede. Det er en nominel værdi på $48.000. Det vil påvirke vores marken med 17.000 danske kroner, og den har en udløbsdato den 30. november. Grunden til, at der er en udløbsdato den 30. november, er, fordi tankegangen bag de her kontrakter er, at der principielt er fysisk levering. Vi går altså ind og køber olie nu, og hvis der ikke var den her, hvis der var den fysiske levering, så ville der komme et olieselskab og levere en masse tønder olie ud foran jeres dør i januar 2017. Så inden, altså den 30. november, der går vi ind og sælger den her kontrakt automatisk, ellers så vil der være fysisk levering, men det har vi så sørget for, at der heldigvis ikke er. Jeg vælger lige at annullere den her ordre og sætte vores pris lidt lavere end markedet. Sæt den til 47. Fordi hvis jeg nu trykker køb, og siger til mig til min platform, jeg vil gerne købe 1000 barrels til kurs 47, så går den ind og lægger en ordre. Så jeg bekræfter. Der står heroppe, du har afgivet en ordre om at sælge UK Crude. Så hvis jeg går ned her i bunden, så vil der ligge en ordre herinde om, at UK Crude, han løser et køb, UK Crude skal købes 1000 styks, når den rammer kurs 47. Vi kan se, at den i øjeblikket ligger og handler i 48,86, så hvis den for evigt fortsætter op til 49,50 og aldrig kommer tilbage til 47, så vil min ordre aldrig blive afgivet. Men hvis den gør, som den plejer, og opfører sig ret volatilt, altså går op og ned og op og ned, så når den kommer ned og rammer kurs 47, så vil min købsordre blive eksekveret. Vi havde et stop loss og et take profit, altså et limit-salg, og den kan vi altid sætte ned til 45 eller 44 eller op til 50 eller 52. Hvis jeg nu siger, olien den tror jeg ikke på mere. Jeg vil faktisk gerne annullere min ordre. Kan jeg altid gå ud her og annullere min ordre? Vil jeg gerne slette den? Det vil jeg. Den er slettet. Og den forsvinder fra vores ordrevindue og vil aldrig figurere i vores positioner. Når man handler nogle af de instrumenter, så er det jo ikke altid, at oversigtsvinduet er nok. Så derfor så vil jeg bruge et par minutter på at forklare, hvad vores grafmodul kan. Hvis vi nu scroller lidt op og lidt ned her, så kan vi trykke grafer. Som sagt, så bliver det connectet med, hvad der ligger over til venstre. Så først havde vi connectet med vores olie, men hvis jeg nu klikker Apple, så vil den komme frem. Man kan bruge sin scrollbar til at scrolle ind og scrolle ud, så hvis man på musen scroller op og ned på siden, så vil den altså bruges til at scrolle ind og ud. Og tilsvarende kan du trække herude, trække op og ned. På y-aksen har vi tiden, og på x-aksen her har vi så vores tid her, så har vi prisen herude. Så hvis vi gerne vil se på Apple, så kan vi få den frem her og se, at det var ved at vise fra den 21. november tilbage fra til den 15. november, fordi vi har den på en 5-minutters graf. Den kunne vi også have sat til en periode på en dag. Så hver af de her små candlesticks, alle de her små lysestager, vil repræsentere en dag. Så det her var den 21., så var der weekend, så det er den 18., den 17., den 16. osv. osv. osv.
Hvis vi gerne vil danne os et overblik over, hvordan Apple har klaret sig de sidste mange år, kan vi vælge at tage en måned herop, klikke herud og se, at så er vi 2016, 15, 14, helt tilbage til 1990, skal vi se, hvordan den ligger herude. Vi kan se, at der har været en forholdsvis vild rejse, jeg har været med på. Hvis vi gerne vil tilbage, hvor vi startede, klikker vi blot herop på det lille modul her, og så kommer vi tilbage til det, vi så til at starte med, 2010, og hvis vi så vælger den på en timesgraf, så får vi, hvis vi scroller tilbage og tilbage, klikker op, kommer tilbage, hvor vi startede. Som jeg sagde, så er de her candlesticks, eller de her lysestager, måske lidt avancerede, og man kan også vælge at tage linjen, som er meget lige til, eller hvis man måske har vendet sig til at bruge søjlerne eller søjle UHLC, så kan man også vælge dem. Jeg er mest bekendt med candlesticksene, så dem holder vi os til i aften. Hvis vi nu har lyst til at handle via grafmodulet, så kan man kun sætte limit ordre herinde. Så hvis jeg klikker handel, og hvis jeg klikker køb, så vil den automatisk placere en limit under markedet. Så hvis jeg har lyst til at købe Apple en procent under markedet, så kan I se her, det er så 0,99% under, så vil jeg kunne købe, eller jeg selv vælge at sige, at jeg vil gerne købe den til 106, og så placerer den min ordre hernede. Tilsvarende kan vi placere en købsordre over markedet ved at klikke handel, klikke selv, og den vil så blive placeret over. Du kan altid selv gå ind og vælge, hvor mange styks, og til hvilken kurs, eller altid trække den op og ned, hvis du har lyst til det. Op og ned.